vi sidder der. Vi spiller Kit PP. Og jeg lægger totalt. Vi spiller godt PP inde på... Ja. Ja, og vi har Aske med i Skype, og han optager også. Ja, vi optager begge to. Ja. Øj, mig der noget med. Jeg har kun 14 bøf. Jeg har også 14 bøf. Jamen, så går vi ned og dræber nogen, kom. Men jo, vi holder til Oppe i det der hus, ja. Der er aldrig nogen heroppe, det er derfor, at vi holder til heroppe, så hvis vi lige skal... Jamen, det kommer de så nok til nu, Lukas, når vi siger, at vi holder til heroppe. Så går der måske lige, ja, hvad går der, et par minutter, og så altså, når vi har sluttet episoden og lægger den på YouTube, så stormer alle bare heroppe, fordi så ved vi, at vi holder til heroppe, jo. Nå ja. Så skal vi... for helvede. Der er ikke så mange engle, når de ser den her video. Nej, men stadigvæk. Nu har vi jo sagt lige pænt, så det er sådan lidt... Jeg må lige sige, dem der kineser, I er så langt. For helvede. Nå, lad os komme i gang med at dræbe nogle folk. Ja, kom ned. Hvordan fuck kommer vi ned? Ja, ved at parkour ned eller springe ned, som jeg gør. Nej, det gør jeg ikke. Shit, man. Det gjorde jeg så ikke. Der er egentlig der. Jeg har kun mistet to det her liv. Okay. Hey, pil! Der ligger pil her. Der er pil her. Der er kraft en pil. Alle har stifskin, og jeg har jo ikke stifskin. Jeg har fået et nyt skin, og jeg har lavet min eget. Det kan man bare ikke se. Hey, lol, Lukas. De her bukser, de er fucking gode. Fuck, der er mange her. Vi skal altså væk herfra. Ja. Lukas, jeg har lige fået shit, Lukas. Er det ikke dig? Hvor fanden er du? Her, jeg er her bag dig. Hvad der? Shit, du ghost. Der kommer en løvende, vi dræber. Ej, vi skal ikke dræbe. Det er ham, der er hackeren. Oj! Er det hackeren? For helvede! Væk! Og pil! Jeg dør. Nej, du gør ikke. Hvor er du henne? Jeg løber. Så det, jeg dør. Jeg lever ikke. Og hvor er du henne? Jamen, jeg er... hacker! Kom over til vores home. Det kan jeg ikke! Jeg er ved at dø! Jamen, vi skal kraftedeme helt op på det bjerg. Jeg dør! Okay. Ja, jeg har 2 liv tilbage. Ej, nu dør jeg. Vi ses, Luke. Jeg er død. Nej. Okay, vi skal bare kitfight. Kitfight! Jeg holder øje, når du kommer ud. Jeg står lige her og hopper. Du kan se mig, når du kommer ned. Kom der. Okay, jeg kommer ned nu. Så jeg hopper her. Vil du se mig? Jeg står her og hopper. Se mig et eller andet sted. Nej. Kan jeg ikke. Jeg sidder og hopper. Der! For helvede! Hold kæft, det ser bare sådan helt bøs. Du har ikke nogen rustning på, du har ikke. Nej. Du dør! Okay, nu dør jeg også. Jeg har 2 liv. Altså... Du har liv. 1 liv. Shit, der kom bare 4 eller 3 mennesker, der var dræbt der. Der er diasmør! Lukas! Jeg får lige mega mange diasmør, der er pisse lort. Fedt. Okay, jeg kommer ned. Ja. Hvor er du henne? Jeg fik 10 gyldne apples den her gang. Fedt. Jeg fik 2 sko og 16 bøffer. Fedt. Vi går op til vores home. Der hvor vi har det. Men hvor er du henne? Jamen, hvor er du henne? Ja, okay, nu står jeg i det vand der i midten. Ja, der er du. Hvad så? Der. Okay, vi løber op til homet, og det er den her vej. Kom, vi skynder os. Vi skal bare ikke passe på ham der ikke... Skynder. Løb. Hvor er du? Der. Løb. Okay, hvor lang tid har vi optaget? Vi har optaget i 4 minutter, vi skal til at stoppe, fordi jeg kan ikke optage i særlig lang tid. Pisselhold. Men vi stopper sgu ikke min, der... Ej, du kan så optager i længere tid. Kan du ikke lige komme med det bøf? Jeg har kun gylden, eller apples. Fuck, hvor snyd. Skynd dig, der er en, der sidder og plukker dig. Det ved jeg godt, jeg har set ham. Kan jeg lige få det bøf af dig? Jo, men vi skal lige op til vores home først. Ja, okay. Fordi ellers så dør vi. Og nu har vi snart optaget 5 minutter, så skal vi stoppe. Det er så sørgeligt.
Okay, vi er oppe nu. Kom. Ej, vi går lige ind i vores hus. Kom. Ja. Så koster jeg hovedet. Jeg skal lige have det bøf. Kan jeg godt bare få halvdelen af de bøffer? Bare hold ikke på den. Værsgo. Tak, As. Nå, så stopper jeg her. Nu har vi optaget i 5 minutter og 27 sekunder. Så ja, vi ses YouTube. Ses.